Hej Leo-fans, det er Helve her. Jeg synes lige, jeg vil vise, hvor langt jeg er kommet med mit lille projekt her med at skal have en Lego-by op og stå. Det her, det er mit gamle modeltogsrum. Som I kan se herovre her, så er der stadigvæk en masse rod herinde fra det. Men det vil jeg så småt ved at gøre klar til, og så skal have borden helt langs her. Hele den ene lang side, og så skal vi have bor hen langs endevæggen. Det skal gå hele vejen over. Og så bor hele vejen op langs den anden side også. Og så når vi kommer så langt, så ned i midten her, skal vi også have bor her. Over lavitten modsatte side, der har jeg så alle mine pakker, som jeg har fået stillet op. Hvor posten er kommet lige med den pakke her i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til at skal tage i gang med at få bygget. Men inden da, så skal vi nok lige have bygget et arbejdsbord, der skal være hele vejen hen her. Så jeg har lige lidt at gå i gang med. Som I kan se, så er der vinduer temmelig mange steder inde i rummet her. De skal selvfølgelig dækkes til. Og det bliver næsten op til toppen. Og så bliver der mørklægningsgardiner for resten af vinduet ned. Så vi gerne skulle få alt sollysen holdt ude. Men jeg håber, du synes, at det kunne være lidt sjovt at følge mig. Det kan du gøre ved at abonnere på min YouTube-kanal. Og like, hvad jeg laver. Eventuelt smide en lille kommentar eller to. Der går ikke så længe, så har jeg en ny video. Forhåbentlig har vi fået de første brugere op at stå. Tak for i dag, og tak fordi du gad at se mig.